gider ikke at bruge det ord fantastisk, fordi det lyder sgu lidt hul i sidste ende. Det var en magisk dag, der var det virkelig. Det er det, vi alle sammen drømmer om, når vi er helt små. Det var jo den perfekte måde at vinde et dansk mesterskab på. Never ever do like this! Det er sådan med sådan en kamp, at når man møder ind og kommer til sådan en kamp, så kan man mærke fra starten af, at alt er anderledes. Jeg bor jo ikke så langt fra stadion. Jeg støder jo på FCK-fans fra lige at køre ud af min vej. Så kan jeg se de første FCK-trøjer, og jo tættere jeg kommer på stadion, jo flere er der. Og når man kører ind omkring stadion, så kan man slet ikke komme til for fans. Og allerede der begynder pulsen jo at stige. Selvfølgelig kunne vi mærke det, at der var det der ekstra, og at vi kunne tage mesterskabet. Men jeg føler, fra vi mødte ind, der kunne vi ligesom mærke, at folk de var der, og at vi var klar til at gøre alt for at få trofæet. Det er guldfest det her. Vi går hjem med guldet i dag. Hvordan skal det fejres, hvis, når vi vinder? Det skal jeg i hvert fald ikke have børn med, det er helt. Den historie, der var blevet skrevet op til kampen, kunne ikke have blevet skrevet meget bedre. Fyldt parken, godt vejr. Et derby mod din allerstørste rivaler. Og så kan vinde mesterskab på hjemmebane og har det selv i egen hånd. Det kunne ikke have blevet skrevet meget bedre, så var det vores opgave at skrive slutningen på historien. Skal det ikke lige, der var lidt ekstra kriller i maven op til kampen, og jeg vil ikke sige, jeg var nervøs, men man var der lidt mere ekstra spændt, og ja, igen, man vidste godt, at ja, det har været en drøm for mig at kunne blive dansk mester med FCK, og at kunne gøre det i sådan en kamp også. Det vidste man selvfølgelig godt, at det ville være drømmescenariet, at man kunne hjælpe holdet til, og at vi sammen kunne vinde mesterskabet. From the beginning, boys, as a team. In the pressure. With or without the ball. Der var en masse ting rundt om hele ugen op til. Med media og folk, der hæv i os og gerne ville vide med mesterskabsfester og eventuelt og det ene og det andet og tredje. Men vi havde altså en rigtig, rigtig svær kamp foran os. Og der synes jeg, vi var rigtig gode til at prøve at holde fokus på det, det handlede om. Og det var, hvad var din rolle på banen, og hvad var holdets rolle på banen i forhold til, at vi skulle eksekvere den gameplan, som vi havde trænet på hele ugen. Derfor vi spiller i den klub, vi spiller i, og spiller den største klub i Skandinavien, det er, at vi nemlig godt kan stå for den slags pres. Kom så, gutter. Hey, kom så. Okay, listen. The only thing now is that you mentally are prepared for everything. Last thing, be brave. Don't sit here afterwards and think, I could have done this, I should have done that. You can grow on this experience. Challenge yourself all through the game. Make sure that you play with great confidence, smile on your face, good collective all the way through. Keep going, positive mindset. Courage, courage, courage. Are we there, boys? Come on. Yeah.
maskot, som jeg gik ind med, var helt overvældet af det og ville meget gerne snakke om, hvad han følte. Og jeg havde en god snak med den lille mand om, hvordan og hvorledes, og måtte også minde ham om, at det var heller ikke hverdagskost, så han var heldig, at han var med i netop den kamp. Hele stadion er blåt og hvidt. Hornet lige rejser sig, og nu går det løs. Det var fantastisk at komme ind til. Det var vildt og stor gave til fansene og til alle dem, der har været med til at arrangere, at det skulle se ud, som det gjorde, fordi det er et utroligt syn at gå ind til som spiller. Jeg blev overrasket over, at altså, jeg tror, det er måske anden eller tredje gang, jeg ser, at stadionet er helt fyldt. Også helt deroppe. Altså normalt så kan der jo gå sådan, når der er mange mennesker, og mod Midtjylland også, var der også rigtig mange mennesker. Og især nede på sektionen var der jo helt proppet, både op og nede. Men når jeg kiggede over på både C-tribunen og kiggede op til venstre op mod A-tribunen, så var der også helt proppet over det hele der. Og ja, så bare det der, at det var hvid og blå over det hele. Altså jeg synes bare, det så helt fantastisk ud. Og så med den der grønne bane og altså der var mange ting i det, men på en eller anden måde, så ser man det. Og så er det som om, at man sådan lægger det ind bag i til at sige, okay, det her det skal jeg huske på et senere tidspunkt, fordi at jeg skulle som sagt fokusere på det, der handlede om, og det var at spille kampene og ikke blive benåret over, hvor stort det hele var. Ja, det var vanvittigt. Hold kæft, det var sygt. Det var kuldegysninger rundt på hele kroppen, mand. Det, alle tribuner, det er sjældent, man har set det, synes jeg. Derinde at alle de tribuner, hvor der sidder FCK-fans, de holdt noget op, så det var vanvittigt syn, og ja, det er noget, man sent glemmer, tror jeg. Dårligere start. Men det er også det, der, jeg synes, der kendetegner vores hold. Det er, at vi nu har fundet en balance mellem nogle rigtig, rigtig store, unge, dygtige talenter, der har en rigtig stor karriere foran sig. Krydret med nogle spillere, som har prøvet lidt mere og har en vis erfaring. Og den ballast, de spillere har, fordeler sig til holdet til, at vi i sådan en situation der igen, når man har sådan en kulisse foran sig og sådan en pres på, at alle regner med, at man skal vinde, og der skal holdes fest. Og så efter 6 minutter kommer du bagud til et hold, der vil gøre hvad som helst for, at du ikke vinder den kamp foran dem. Det kræver noget at mentalt og på det psykologiske plan at komme tilbage derfra. Det var et lille chok, også på tribunerne og så videre, men det er jo med til at skabe de her nuancer, som gør en fodboldkamp som den her så utrolig interessant at sidde og kigge på, men også utrolig intens at være med i. Straffespark har du scoret med højre ben? Det var det første. Kort tilløb, og så er der udløbet, og så får de altså ret balance i tingene. Fint start, de har fået her på Darvede mellem de to ærkerivaler. Rømpe skælder ud på Mads Christoffer Christoffersen. Føler, at de er blevet bortdømt omkring straffesparkskendelsen. Føler måske oven i købet, at Robert Skov rammer bolden 2 gange. Men jeg mærker ikke engang, at jeg rammer den med begge ben. Jeg føler egentlig, det er sådan ret. Det rammer sådan hinanden på samme tid, ikke på en eller anden måde. Så ja, i starten tænker jeg bare, at jeg er glædet, og at det lykkes alligevel. Og så kan jeg godt se, at alle er sådan helt op at køre over det. Jeg tænker sådan, fuck man, please ikke sige, at der sker noget nu. Men
det gik så heldigvis, men ja, som sagt, så tænkte jeg jo med det samme, der tænkte jeg jo bare fedt, der er mål, jeg glæd, men jeg sparkede den ind, fordi at jeg tænkte ikke, jeg ramte to gange, fordi det var ikke, jeg mærkede det ikke, at jeg ramte to gange, men jeg har jo set den igen, og kan se, at den blev ramt. Det er rigtig godt lavet. Jeg tror ikke på, at det kan lade sig gøre, man kan gøre det igen, at sparke den ind på sit eget højre ben, og så stadig score. Rimelig hurtigt afsted. Jeg får bolden, og så kan jeg se, at Døje er rykket afsted, og så tænker jeg bare, at nu kan jeg spille ham, og så kan jeg selv løbe afsted, og så måske få den igen. Og så, ja, så tager Døje bare bolden og viser vejen og hakker den ind. Så det var jo ja, kæmpe forløsning, og jeg tror, alle på stadion gik helt amok, så det var super fedt. Lidt til den her kamp. Skov. Så er skovet på skoven. Der var det altså lige med. Fløjtet fra den kontroversielle dommer i den her kamp. Skal man ned ud i omstillingerne. Der er så meget plads her. Få den lige tilbage i hovedet igen. Det er derfor, at jeg kommer ind og spørger. Vi kender det. Bjella, it's now charge of pumping the line, you understand? Never ever do like this, because the three others can impossibly follow you in that. Easy. It's smell danger, okay, drop together. Support pass, up again, okay, smell danger, together. And the longer the ball is away from you, the wider can the fullback be. The first pass after we win the ball, if that is good, then it's ocean spaces every time. The first pass, if we are good defensively, if we are well organized, I can guarantee you that we will get chances no matter what. Many, many chances as the game goes along. Can you do 35 more, Doya? Good. Yes. Okay. Come on, boys. Watch out. Tænker lige da vi scorede, så tænker jeg, fedt, man, nu smadrer vi dem fuldstændig. Fordi at vi var kommet godt ud og ja, laver så det her mål, som er altså super godt mål. Og Døje scorer igen, og det hele det kører bare. Alle er helt op at ringe. Stadion er helt op at ringe. Og så, ja, så føler jeg jublet længe, og så løber vi stille og roligt tilbage. Jeg tænker sådan, nu får de hele turen. Ja, så bliver det annulleret mål, og man er sådan lidt, what, man, hvad fanden skete der lige? Den er åbenbart annulleret, ja. For hvad dog? Det må være for offside. Det er længe siden, jeg har kommenteret en kamp, hvor der gik så lang tid før, at nogen opdagede, at der var sket noget her. Jeg vendte mig rundt, og så, at det Hermansson, ja, Hermansson, en stor klappe.
Så jeg sådan, hvad fanden klapper han af? Vi har lige scoret til 3-1, det var sgu da mærkeligt. Og så kigger jeg til venstre, så kan jeg se, at dommeren han er i gang med at dømme offside. Det var sådan en meget mærkelig situation. Jeg vidste, at jeg ikke var offside, da Victor spillede mig, fordi jeg løber og tænkte, at han skal spille mig nu, sådan så jeg ikke løber i offside. Og det vidste jeg så, han gjorde, og så kommer jeg så forbi højre bakken og spiller en skråt tilbage, og så jeg Døj score, og tænkte, at selvfølgelig er der mål, altså sådan, der er ikke noget at diskutere. Det var først, da det var, at jeg efter kampen så i fjernsynet, at det var Jonas, der de havde dømt offside på. Hætteren ligger klar bagerst i feltet, der ikke er nogen, der passer på ham derinde, men den kommer ikke ind via ham, men derimod via en anden mands fod, og så står der altså 2-2. Selvfølgelig en kold spand vand i hovedet, eftersom det ikke er mange minutter inden man har været helt oppe i himlen og tænkt, at det var hjemme og på den perfekte måde. Som vi ser ned i detaljerne i kampen, så var der så mange psykologiske ting, der skete undervejs, som vi kunne bruge under for, men det er det, der har været kendetegnet for det her hold hele sæsonen igennem, det er, at når det er, at vi skulle stå der, så har vi også stået der. Det er jo det, der gør de her kampe særlige. Altså, vi går igennem en masse følelser. Folk på tribunerne og bag skærmene, de går igennem en masse følelser. Og så sidder man bagefter og føler, at man har fået en kæmpe stor oplevelse. Og for alle dem, der holder med FC København, så er det klart, så er det en særlig kamp, som aldrig vil blive. En ret stor aktion ind midt på banen og får most en af deres spillere og får den så sendt videre til mig. Og, ja, så venter jeg egentlig bare på Peter, han kommer i et af hans utallige løb. Og så er det jo bare med at fodre maskinen, så lægger han den ind til Falk, og så lægger den i rosen. Så ja, det var helt kanon. Så tror, måske den rammer en lidt for Brøndby, og så skal jeg bare have den styret. Uden at måle, man når mod langt, og det var et af de nemmere mål, kan man sige, men også en af de ting, hvor jeg gerne vil forbedre mig og tænker på, at der skal jeg nå op en gang imellem med i feltet på den position, jeg har spillet det sidste stykke tid. Nogle vilde jubelscener, jeg ved ikke, Falk, jeg tror ikke helt, han vidste, hvordan han skulle juble. Han var lige over banden, og så var han ned igen, så ja, jeg nåede egentlig ikke at være med til det store julescene. Han var lidt flyvsk og kunne ikke rigtig finde ud af, hvor han skulle være, men man kunne kigge på hele stadion, hvor meget det betød for alle fansene, og ja, det var crazy. Forløsning for hele holdet og for alle omkring, og det var selvfølgelig også en forløsning for mig at score i sådan en vigtig kamp og sådan et vigtigt mål. Jeg sad selv og blev forpustet, da jeg så kampen igen i fjernsynet. Jeg tænkte sådan, hold da op, jeg havde helt glemt, at den situation var der, så det der skete der også. Og sådan noget. Der er noget af det, man ligesom lidt glemmer i det, fordi man selv står midt i heksekæden. Det er, fordi der er et særligt mindset og en særlig puls fra tilskuertribunerne og hos os selv, som gør, at vi ved, at det der, det tæller noget ekstra for mange at vinde sådan en fodboldkamp. Det er jo lidt skørt på en eller anden måde, ikke? Fordi at det har været der har været så mange kampe og det har været en lang sæson til at man ja, fra det ene sekund til det andet så er det afgjort. Så det på en eller anden måde var det også sådan lidt mærkeligt at okay, nu vandt vi. Yes!
var så træt. Jeg fik krampe i begge læg efter 84 eller sådan noget. Jeg havde heller ikke trænet hele ugen, og det havde døj heller ikke og sådan noget. Og vi havde bare prøvet at gøre hvad som helst for at skulle blive klar til den kamp der. Men jeg fik lige pludselig et adrenalinkick ud over det sædvanlige, da fløjten lød og hoppede rundt. Og det var først, da vi kom ned i omklædningsrummet, jeg lige pludselig kunne mærke, at jeg fik virkelig ondt i benene af, at jeg havde sprintet rundt 20 minutter efterfølgende. Det var, at han fløjte af, der løb jeg ud i min fars favn, og han fik lige en krammer som den første. Ellers var det inde på banen og fejre det i stor jubel sammen med resten af drengene. Det var en forløsning. Det var fantastisk. Altså, jeg synes, at nogle gange så er det svært at skal sætte ord på. Hvor vildt det egentlig var. Altså, jeg tror mere, at det der med et billede siger mere end 1000 år nogle gange. Ikke? Altså, nogle af de der videoer, I har optaget og vist, altså det siger bare meget mere, end jeg kan lige beskrive det med ord, fordi ord er fantastisk. Det kan man bruge i mange sammenhænge, men det er noget, man skulle have været en del af for at opleve. Ikke kun os, der var nede på banen, men lige så meget dem, der var på stadion. Altså den der eufori og den der stemning, der var, den var meget magisk, og den var meget den stemning, der var, da vi vandt over Atalanta. Det er to af de vildeste oplevelser, jeg har oplevet som fodboldspiller. Jeg har ikke på samme måde et overblik over, hvor lang tid der er spillet, fordi man er så meget i det. Så når dommerens fløjte den lyder, så er det så stor en forløsning, og at så altså viser følelserne sig jo ligesom, og det er jo sådan et det er bare en følelse af meget på én gang. Jeg er så stolt. Jeg synes, det er så fortjent. Det er helt vildt. Jeg synes, det er så fortjent. Jamen, det kan ikke være smukkere. Stemningen var fantastisk. Jamen, vi er bare for gode. Vi er bare for gode. Lige sundes over, at okay, vi gjorde det sgu. Jeg har jo ikke selv prøvet at vinde noget, så jeg var selvfølgelig super glad. Men det var alle. Jeg synes, det var ja, en perfekt dag, og alle var bare helt op at ringe, og fansen var helt op at ringe. Ja, min familie var der, og mine venner var der, og min kæreste var der, så det var ja, en stor dag, som jeg aldrig vil glemme. Jeg skulle lidt rørt. Ja, man bliver sgu lidt rørt. Det er altid drømt om, det er at skulle stå i sådan en kulisse og så vinde et dansk mesterskab. Det er fantastisk at være del af den klub. Det er meget skønt. Ja, man selvfølgelig bliver rørt. Jeg synes, at det vi har sammen i klubben er meget unikt. Og den sæson, vi har haft, hvor det har været super tæt, og vi har kæmpet hårdt. Der er weekend for at få de 3 point for at holde det der mellemrum, til vi lige pludselig var foran med 11 point, og så kunne vi afgøre det og kunne afgøre det på hjemmebane. Det var exceptionelt, så selvfølgelig bliver lidt rørt, og jeg tror også, jeg bliver lidt ekstra rørt sådan at komme ud til min familie og også kan se, det ved de har været med hele vejen, og sådan at det sådan det var et specielt øjeblik. Efter den sæson sidste år, som jeg oplevede et halvt år med, men et halvt år var rigeligt til at forstå, hvor stor en katastrofe det er for FC København at spille så dårlig en sæson. Og så love hinanden, at i år med det samme skal vi tilbage igen. I år skal vi vinde guld igen, så vi kan spille med om at komme i Europa, måske endda Champions League næste sæson. Det er meget pres, men det skaber også en særlig fællesskabsfølelse hos sådan et hold her og en bestemt gruppefølelse med en gruppe af spillere, som står meget, meget tæt sammen. Og for mig er det værd at blive rørt af, når det så kulminerer i et mesterskab på så flot vis. Jeg får ball over, så jeg græder ikke så ofte.
Robert vinder sit første mesterskab og har haft en fantastisk sæson, så det kan jeg sagtens forstå. Victor Fischer, han har bare tudfjæs, og det han tuder tit. Nej, altså spøg til side. Det har også været en rigtig, rigtig hård sæson, og vi har kæmpet for noget i rigtig lang tid, og den forløsning, der er oven i sådan en kamp, man lige har spillet. Altså, det gør bare, at man bliver berørt af det. Altså, vi ser hinanden mere, end vi ser vores familier. Ser hinanden hver eneste dag og kæmper for et mål hen over et helt år. Vi var også de eneste, der turde sige det, da sæsonen startede, at vi gik efter mesterskabet. Selvom vi havde haft den dårligste sæson nogensinde nærmest, og var blevet nummer 4 året for 2 måneder forinden. Så det er jo en blanding af de ting, altså. Hvor hårdt man har arbejdet for ting, og hvor vigtigt, hvis det var ikke kun for os, men for alle omkring holdet. Jer, altså trænerstaben, vores kokke ude bag i, vores tøjmand nedunder, altså. Og selvfølgelig fansene. Altså, det er jo hele klubben, der har haft et mål for øje, og det var at vinde mesterskabet og have en mulighed for at kunne spille de her Champions League-kvalskampe, som kommer efter sommerferien. Jeg ser jo bare en oprigtighed og en ærlighed hos ikke bare mig selv, men hos alle. Og det er billeder, der er værd at se igen. To be champion for the first time in my life and it's something I will never forget. And this moment it will be forever in my life. It's really, really amazing to give the trophy to these people. They were since the day one together with us. And man, I just have to say thank you. Tag, section 12, tag! Personligt så var jeg med til at vinde mesterskabet i Farum, men det var på krykker. Og det var noget andet at stå inde på banen og være en del af det i spillertøj. I stedet for at hoppe ind op fra tribunen af på krykker og se de andre hoppe rundt og danse rundt og være glade. Og det var sådan hele kulminationen af det, der dommeren fløjter kampen af. Så det arbejde, vi har lagt i det, det gav guld. Fantastisk dag. Kæmpe forløsning og stor dag for alle omkring FC København. Alle de danske mænd! Det er vildt, mand. Hold kæft, det er noget, jeg drømte af. Det er sindssygt. Vanvittigt. Tell me how this feels. Great, man. Fucking good. Legend. We worked on it for a whole year, man. Now we got it. We're gonna celebrate. You're asking what we're gonna do. We're gonna celebrate, man. Come on! Words can't describe how, you know, how joyful I am for this team, for this club, for fucking these fans, you know. It's an unbelievable place to be, an unbelievable place to, you know, win the championship, and it's the first thing I've ever won. So it fucking feels great, man! Jeg kan jo huske, at jeg havde et gigantisk behov for at komme fansene ved. Altså fordi de har betydet meget for os. Men jeg vil også gerne have en respons fra dem på, hvor meget vi betyder for dem. Fordi vi har givet så meget af os selv. Og det er, også, det er jo også nogle smukke øjeblikke. Det bliver jo også nogle kæmpestore øjeblikke, når man er med fansene. Når de synger sangene, og når de giver respons på, at man kommer dem ved. Og ligesom at se følelserne i forskellige medspillere, og også Ståles ansigt, det er noget, som også sidder i en, og som forhåbentlig gør det i lang tid nu, måske endda for altid. Yeah! Sådan et mesterskab som det her, hvor man føler, man har været en rigtig stor del af det, både på og uden for banen, det føles selvfølgelig ekstra godt. Og måden, vi også har gjort det på. Oven på det år, hvor man har været en del af et år, hvor at det virkelig er gået så skidt. Så den måde at komme tilbage på har bare været en fantastisk rejse. Og det er jeg selvfølgelig rigtig stolt af, at jeg har været en del af.
selvom det er det Williams 8. eller sådan noget, så er nogle af os andre, det var vores første mesterskab, og personligt er det mit første seniorår, så det er da selvfølgelig stort at kunne vinde. Og noget igen, jeg har drømt om at kunne gøre det med det her hold, det er jeg stolt af, og når min far også er med omkring holdet, det betyder alligevel også lidt at gøre det lidt ekstra specielt, både for ham og mig. Så nu kan jeg ikke rigtig sætte mig ind i det, der er ikke selv har børn, jeg er stadig ung, men jeg kan forestille mig, at når ens egne børn er med til sådan noget stort, en stor begivenhed, det gør et faderhjerte stolt, kan jeg forestille mig, så det var da rørende og specielt. Jeg prøver at tage det hele med. Jeg prøver at kigge på alle dem, jeg kan kigge på. Dejligt vejr. Masser af mesterskaber. Jeg kommer til at savne det, helt sikkert. Men så det er lidt vemodigt, men helt rigtigt. Og så et mesterskab, hvor du ikke har haft hovedrollen, kan man sige, som i tidligere tider. Men hvordan har det her mesterskab været for dig at slutte af på den her måde? Jamen, det har været anderledes. I den forstand, at det har været noget andet, jeg skulle give omkring tropen og alting stil. Ikke? Så nu synger lidt på mig. Jeg selv har været fan og set dem, spillerne, de tidligere hold juble dernede. Det er noget, jeg altid gerne vil være med til, så det er lidt syrligt, men nu er en af dem, der står der med ryggen til fansene og hopper rundt. Det er sgu meget vildt, og ja, det, man skal lige nive sig selv i armen en gang imellem. Det skal jeg i hvert fald, for ja, det er sgu vildt nok, man er en del af det nu, synes jeg. Det er jo så mange mennesker, og det er jo så meget... Jamen, det er ret utroligt. Vi nyder det bare. Vi er i det, altså. Men man kan jo næsten mærke inde på stadion, altså, hvordan det gynger. Selv ned på græsbanen kan man jo nærmest mærke, at stadion det vibrerer. Now we are here, and I think this is one of the biggest championships in the history of the club, in terms of what happened last year, in terms of what happened in the summer. Remember what I told you when we lost 2-1 in Wenceslas? I said to you, you can't lose many more games like this, because then we are fucked. After that, 19 victories and 3 draws. And you will also go into the history by beating a top 4 nation over 2 rounds in a direct qualification. That's another thing, and having them in a group stage. Because when you beat Atalanta over 2 games, you made history. When you beat Bordeaux away, top 5 nation, you made history. And today you made history. And you should be very, very proud, because it's been a very united squad where everyone has put together from those who have been there for 1,000 years, like William, who has been there supporting the young ones. Mo coming in the first game in SPR, scoring the winning goal. We have been really, really a squad thing this, and I think that is important to think about. Think about those who came in every day and trained like fuck. Every time they did everything in the training ground, so we have a good quality all around, and that's also important to know. I'll say it now, that I think it's very important that you enjoy yourself together now. That's important. The week will be like this tomorrow. Days off. It will. Tomorrow we come in at 12 o'clock.
1 o'clock tomorrow. Tuesday off. Wednesday off. Thursday 10:30. Dansegulvet eller på banen egentlig? Oh, det er et godt spørgsmål, du stiller der. Det er over spørgsmålet. Jeg tror, det bliver 1-1. Jeg kan det hele. Det har vært et skådemesterskap. Det er mange som har bidratt i forskjellige perioder og... Helt fra Carina til eiere, til trenere, til spillere, til FCK TV til og med. Hvordan fejrer manageren det? Det vet jeg ikke. Jeg har no idea hva som skjer. Er det bud? Nei, det er ikke det. Jeg må se kampen igjen. Nei, det skal jeg ikke. Jamen, det ser man jo ikke engang rett mange steder i Europa. Altså at med tifo og med folk klædt i hvidt, og den stemning, der var hele vejen rundt på stadion. Det var ikke bare den ene ende, eller den anden ende, eller den ene side. Det var hele vejen rundt, folk var reddet med, og det var det er sådan noget, man husker tilbage på som fodboldspiller og siger, at det var man en del af, og det var man kunne ikke skrive det bedre måde end at vinde et dansk mesterskab på. Det er nok en af de kampe, som, som vi ikke får hver dag eller mange gange i vores karriere, så det vil altid stå som et rigtig stort minde. Og alt det her med, at det var kampen, hvor vi kunne afgøre det i, og et fyldt parken, så jeg synes, det var en rigtig stor dag. Jeg tror egentlig først, vi går op for en senere hen, dagen efter måske, hvor vildt det egentlig er, man kan kalde sig dansk mester. Det er sgu stort, så det er egentlig det, der får mig i hovedet, at man er en vinder. Det betyder meget for, jeg får selv forstået den for klubben, men også for os spillere. Vi vil gerne blive så gode som muligt og have en vindermentalitet, og det hjælper på det, når man vinder trofæer. Ja, jeg fik lige mor til at optage onside efter kampen, hvor de havde en masse julesiner, og det blev lige kørt igennem dagen efter med lidt tømmerbobs, så kunne man ligge i sofaen og se det. Så det var gode billeder og noget, jeg helt klart skal se igen også, tror jeg. Det, jeg vil tænke tilbage på, det var følelsen af at komme ned i omklædningsrummet efterfølgende, hvor vi sad alle sammen og ligesom kunne kigge hinanden i øjnene og sige, at hey, vi har fandme gjort det. At sidde der på bænken ved siden af hinanden og give hinanden alle sammen en krammer og virkelig være altså, lettet og glade. Og den der følelse af, at man havde gjort noget som hold sammen. Og havde præsteret det, vi havde fået præsteret, måden vi havde gjort det på. Jeg tror, det er den følelse, jeg vil tage med mig. Vi kommer til at kigge tilbage på det som et rigtig stort mesterskab for FCK og for os som hold, fordi vi så hurtigt kom oven på en dårlig sæson og har været så gode i år. Jeg tror, jeg er helt sikker på, at før eller siden, inden længe, så kommer vi til at være meget, meget stolte og komme til at kigge tilbage på det som noget stort for klubben.